Nå, skal vi så lige spole tilbage? Så forklare alt det, jeg forklare. Skal jeg gå ud i køkkenet igen og tage det forfra? Jeg troede, jeg havde siddet og filmet i 5 minutter, og så er den ikke filmet. Forfra. Det er lørdag den 14. maj 2016, og vi er hjemme hos Kasper, som tydeligt ses på de hvide vægge. Og vi ser Eurovision. Det har jeg lukket Kasper til. Kasper. Du kører den telefon på. Det var slet ikke planen, at vi skulle være sammen i dag. Det var slet ikke planen, at vi skulle snakke i dag. Og jeg sidder med opgave tidligere i dag, og så sender Kasper et snap, og jeg bare kan ringe, og så tænker jeg, det gør jeg hurtigt. Og så snakker vi længe, mange timer, og FaceTime også. Og så, hvad sker der så? Så tager vi den lige igen. En gang til. Så siger du på et tidspunkt, det kan jeg ikke huske, hvad vi sagde. Jeg dropper at skrive diskussion i dag. Jeg skriver til Emma, at det gør jeg i morgen, søndag. Og så sagde du på et tidspunkt, jeg har lyst til at køre til Slagelse. Eller at du kommer til Roskilde. Og så tænker jeg, men. Fordi jeg var træt, jeg havde lige spist, jeg fordøjet. Alt var You hit the ball. Men så sad jeg og tænkte, whatever. Det er ikke mig, der skulle køre, hvis det er. Jeg gider ikke tage så Din lord. Så sagde jeg, okay. Og så kørte du så blev du fuld af en flydende overgang. Så kørte du afsted. Og så var jeg her. Ja, så snakkede vi, mens du kørte hele vejen. Og det gik... ja, bare nu. Ja, vi snakkede med hele vejen, og jeg skulle have været i bad, det kom jeg aldrig. Og nej. Jeg ved det ikke, og så var du her lige pludselig. Ja. Din beskidte dreng. Og så var du her lige pludselig. Ja, og det gik simpelthen så hurtigt, og normalt... Normalt, så er turen til Slagelse mega lang. Fra Roskilde. Fra Roskilde. Mega lang og nederen. Men nu snakkede vi, og jeg kunne slet ikke lide... Det der, det er fucked up. Ja, det er telt. Hvad fanden skal det? Den er lige så flot som Gita Nørbys kjole. Ja, eller manglen på samme. Men så lige pludselig var jeg i Slagelse. Og så sidder du her. Så sidder jeg her. Det var sådan, jeg er i Slagelse nu. Ja, og lige nu, hvad sker der nu? Lige nu, der spiser vi koldskål. Det her, det er en italiensk koldskål. Ja, masser af kager. Masser af kager, hvad hedder de rigtigt? Kammerjunker. Nå, masser af kager. Jeg har lavet en sundudgave. Ja. Man kan ikke rigtig se det, kan man ikke se lys på. Men jeg har også kun fået 400 kalorier i dag. Ja. Du må og jeg har gået 10.752. Jeg har gået nogle af dem. Jeg har danset nogle af dem. Du har da overhovedet ikke gjort alt det her arbejde. Du har da måske danset 200 skridt. Fordi jeg er nemlig gået en tur op i byen i dag. Tidlig kl. 12. Jeg ville klappe, hvis jeg kunne. Jeg er bange nu. Fordi jeg skulle op og købe en piercing, og så købte jeg også sådan en plantebord. Fordi jeg havde et gavekort til Kapakande. Og så kom jeg hjem, og så rettede lidt på opgaver, og så ved 2:30 tiden, så ringede vi sammen. Og nu sidder jeg her. Så lige det. Jeg sidder lige her. Lige her i sofaen. Lige her i sofaen. Lige her. Ja. Så, og det var jo... den er varm. Og Kaspi er jo slet ikke til Mello og Eurovision og Melodi Grand Prix. Nej, jeg føler ikke og jeg sagde til ham, at jeg skulle se det i aften. Så det var egentlig ikke meningen, vi skulle Skype i aften. Og så sagde jeg for sjov, og jeg havde slet ikke regnet med at få et ja, så sagde jeg, vil du ikke se det med mig? Og der skypede vi stadig, jeg havde ikke nogen planer om Slagelse. Nu siger han, jo, det kan vi godt. Og så bliver jeg meget sådan, ja, den har du set komme. Nej, det havde jeg godt nok ikke set komme. There are still surprises in our relationship, baby. After five long years. Jeg tror, jeg kan. Din slutty Skal jeg lige en sund alternativ til koldskål? Det er så mørkt. Det er koldskål. Det ligner sådan noget... Nej, det gør det ikke. Det er koldskål. Puha. Og så har jeg blandet... Ej, føj. Så har jeg blandet... Det ligner opkast. Ej, hold da op. Det smager ikke opkast, det smager godt. Hvis en opkast smagte den her, så ville jeg spise opkast hele tiden. Ej. Klamme lort. Ej, stop! Klamme lort uden øjenbryn, som man ikke kan se. Jeg har øjenbryn. De er helt blege.
Det er kold skål, jeg har blandet gurkemeje i, og så har jeg blandet sirfrø. Har du puttet gurkemeje i kold skål? Og så har jeg blandet hammefrø. Ej, Puh! ej, føj for satan. Hvor er du klar? Thank you. Ej, hvordan? Nu skal du bare se. Nu kommer Rusland, og det er simpelthen en rip-off af Montezuma Løv. Eller Montezuma Løv. Det er simpelthen, og jeg bliver nødt til at filme det, fordi at det skal dokumenteres. Nu skal du bare se. Nu har jeg jo så ikke set Montezuma. Kom nu. Jeg ryster. Jeg er bange. Jamen, det er virkelig noget juks. Du skal se Montezuma Løv bagefter video. Sangen bliver fremført af en af landets mest populære solister, Sergej Lazarev. Mine damer og herrer, her kommer hyggelæggernes Rusland er sang 18. Ej, det er simpelthen noget pjat. Kom og se! Ej, der er stearinlys og det er så hyggeligt. Ja, det er det. Vi kan allerede ikke lide på forhånd, fordi det er for hårdt. Han er slikket. Og han er slikket. Kasper har i dag lært ordet slikket. Ja. Jamen, det er sådan noget plagiat. Sådan en lort. Men jeg kender ikke engang den minder om, så jeg ved det ikke. Nej, prøv at se. Ikke du ved det. Men det er meget cool. Ja, men når det er fuldstændig plagiat fra sidste år af Montezuma og Løv, så er det virkelig noget pjat. Fordi det er nemlig enormt innovativt, men det er altså bare ikke alligevel, for vi så præcis det samme sidste år. Og så er det Rusland. Dem kan vi ikke lide. Fui. Puha. Poha. Poha. Kan du ikke filme lidt og gå væk fra det ulækre mad? Nu er jeg kager. Kager med mælk. Det er fordi, at Rusland håber, at der ikke rigtig var nogen, der så det sidste år. Så de tror, de har opfundet den allerdybeste tallerken i år. Gjorde hun også sådan noget der? Det er simpelthen så dumt. Eller den person, der var optrådt sidste år. Gjorde de også alt det der? Lige om lidt, når den er slut, så skal du se. Nej, det er meget sjovt lavet det. Nu er Kasper... Hvad er klokken nu? 22.36. Og hvor skal du hen, Kasper? Ej, jeg skal lige ned for det fjernsyn. For det er fjernsyn. Jeg søger ud i den store mørke farlige verden. Grand Prix-aftenverden. Og finder slik. Fordi jeg blev sliksulten. Ja. Skål. Skål. Så det er det, jeg gør. Skål. Ja. Øhm, Og jeg skal købe. Jeg ved det ikke lige nu, jeg håber, jeg bliver inspireret, når der står noget, men jeg skal købe... Jeg ved ikke, hvad jeg skal købe til dig. Nej, du skal ringe til mig. Eller jeg ringer til dig, når jeg har logget færdig. Ja, det er derfor, jeg er lidt på. Ja. Men hvad hedder butikken? Den hedder Feddergoff. Feddergoff. Og havde du slået låsen fra, så jeg eventuelt kan ryge? Ja. Ja. Okay. Der ligger også andre slikforretninger. Jeg bliver hvis jeg låser mig ud, så er det vitterligt uden bukser på. Ja, så må du sige det. Ja. Jeg har nøgler med. Ja. Just in case. Just in case, baby. Jamen, farvel. Farvel for evigt. Ej, det er meget mærkeligt, at jeg skal være her alene nu. Bare sådan, jeg er bange. Så finder du ud af, hvad der sker under alene. Ej, jeg vil rode i alle dine ting. Jeg vil rode i alle dine ting. Jeg er bange nu. En fremmed mand. En fremmed mand. Nu vil jeg rode i alle dit sexlegetøj. Farvel! Farvel! Gå nu din vej. Kom med. Du er jeg er bange nu. Farvel. Jeg ringer til dig lige om lidt. Ja, farvel. Farvel.
departure. Jeg er bange nu. Ja, nu er Kasper kørt, og jeg sidder her helt alene, og det er lidt mærkeligt at være her helt alene. Men det er så også ikke. Så ja, jeg vil ringe til Kasper og underholde ham, og så blokkes vi ved senere. Farvel. Hej. Jeg går rundt inde i Feddergoff lige nu. Feddergoff, han er god. Feddergoff. Og prøve at finde ud af, hvad jeg skal have. Blande af slik, eller chokolade, eller chips, eller hvad som helst. Og det er svært. Det er jo ikke til at finde ud af. Og jeg ringer sammen med Natalie lige før. Og så blev vi enige om, at jeg lige skal finde ud af, hvad jeg skal have først. Og så ringer jeg tilbage til hende, når jeg har fundet ud af det. Og når jeg er færdig med vlog her, og så kan vi finde ud af, hvad hun skal have. Umiddelbart tror jeg, hun skulle have en white lion. En hvid løve. Og jeg er bare som et lille barn og tænker, jeg vil helt gerne have det hele, men alligevel så er det bliver også penge, ikke? Så man skal lige tænke, hvad har jeg lyst til? Hvad mangler jeg i mit liv lige nu? Det er det, man skal finde frem til. Det er det, der er pointen i livet. Hvad fanden var det? Okay. Jeg sidder stadig her hos Kasper alene, mens han er nede i Feddergoff. Køber guffe til os. Og det er lidt, grund til at blogger lige nu, er fordi, at jeg havde sagt til Kasper, at der er et nummer, som er sådan et seizure-epilepsi-nummer. Og det ville jeg rigtig gerne have, han skulle se, og han er her ikke lige nu. Så nu tænker jeg at filme det, så han kan se det, når han kommer hjem. Men nu skal de bare lige i gang med alt det der seizure noget. Epilepsi-anfald waiting to happen. Yes. Oj, jeg får helt ondt i øjnene. For ondt i de øjne, siger jeg. Nu er jeg nået så langt, at jeg har fået en pose. Eller fundet en pose. Nu skal jeg så godt finde ud af, hvad jeg vil have. Det er svært. Det næste skridt i min lille slik-eventyrsproces her, kan jo være, at jeg tager en ske. Så det har jeg taget nu. Og så må vi lige finde ud af, hvad det er, jeg skal have. Nu har jeg lige snakket med Kasper, og han er på vej hjem fra Feddergoff. Og han har købt slik for 24 kroner, og der er 250 gram. Så det er godt, han skal tage på det magre menneske. Og jeg nåede i sidste øjeblik at sige, nej, jeg skal ikke have guffe. Så det er lidt sejt, synes jeg. Det er lidt sejt. Men så sejt er det heller ikke, fordi jeg har lige spist en kæmpe skål... koldskål, hedder det. Eller som vi joker med, cool ball. Så ja, så nu kan jeg sidde og kigge på, at Kasper han guffer, og jeg kan sidde her og guffe koldskål. Så det er godt. Så ja, det er ret. Ja, det er bare så ret. Og i Eurovision er der en god sang. Hun er rigtig fin, hende her. Så fokus her, sådan. Hun er en rigtig fin en. Hende kan vi godt lide, så hun får også en stemme. Ikke at vi stemmer, men hvis vi gjorde, så har hun fået en stemme. Så ja, det er godt. Hej. Hej. Nu står vi her udenfor. Der har vi stået før. Der har vi også filmet før. Ja, det er ret. Ja. Det var dengang, jeg sagde... Ej, hvor lyder det. Ja, det er det der melodi... fis. Eurovision og baby. Ja. Hvad var man det? må kun ryge herude, når man er hjemme hos Kasper. Ja. Det er nederen. Ja, sådan er vilkårene. Så må man bare lade være med at besøge mig. Jeg tænkte, du ikke hostede eller noget. Det er jeg ked af det. Sorry. Jeg var så med. Nu trækker hun i land. Det er jeg glad for. Jeg kan ikke det. Nu skal jeg lave den der rigtig sørgelige hoste. Nej, jeg kan ikke. Jeg plejer at kunne. Når jeg skal, kan jeg selvfølgelig. Jeg kan... Skal vi ned i højde? Skal jeg bukke mig ned? Så. Hvad, du skulle til at sige et eller andet? Ligesom da jeg sagde det der med Amy, hvis der ikke havde været nogen, der havde optaget. Det var da vi stod herude sidst, ja. Ja, det var det nemlig. Det var rigtigt. Og siden da har vi begge to skabt YouTube-careers. Ja, YouTube-careers. Vi tjener en måneds løn
på YouTube. For hvert like, vi får, der får vi $1. Ja. Og jeg får 20.000 likes per video. Jeg tror, jeg i gennemsnit får... Hold kæft, hvor du holder det kamera dårligt. Jeg tror, jeg i gennemsnit får... Vi skal have en selfie-stak. Får 18 Altså, jeg får det, jeg vil sige. Jeg får 18.400 likes i gennemsnit, tror jeg, på mine videoer. Så jeg tjener en god, fin lille månedsløn. Jeg lever fint på det. Ja. Og for hver subscriber, jeg får, der får jeg $500. Nå, det var Så jeg tjener omkring 1 million om måneden. Ja, okay. Nu gik det lidt. Nu blev det sådan lidt... ja, okay. Okay. 1 million bitcoins. Bitcoin, som du kan bruge på eBay eller et eller andet. Det skal ikke dømme mig. Det gør jeg heller ikke. Ej, jeg klør over det hele. Ja, Jeg har ikke nogen bukser på. Du har nældefeber. Nej, skal vi se det? Jeg ved nu ikke, hvor jeg peger hen. Nældefeber på Og smarte cross. nældefeber på begge ben og nældefeber i hovedet. Eller hvor du nu pløder dig. Du pløder dig et sted i hovedet. Ja, i håret. I håret. Nældefeber i håret. Smitter det? Nej. Det var for sjov. Jeg har tisset i din seng. Mens du var væk. Mens du sov. Okay. Hvad er det der? Prøv at... Og så bliver vi slået ihjel lige om lidt, og så var det ikke sjovt Det er det længere. rene cabin in the woods. Og den er du meget glad for, nu har du set den. Nej, okay. Jeg har forstået, at du ikke kan lide. Ej, hvor er det ærligt, du ikke lige filmet det. Det er så ret. Cabin in the Woods. Jeg har set den. Jeg kan Prøv godt... at se, hvor hudfarvet jeg er i forhold til dig. Jeg er en ordentlig lort. Jeg er en Du er kvalt. kvalt. Altså, jeg kan ikke... Ej, jeg synes ikke, jeg plejer at være så meget højere end dig. Jeg skal først lukke den her. Ja. Men det så bare mærkeligt ud. Så... Nej. Se, det så jeg komme, ikke? Det er lyden af Natalia, der var min wiener. Wiener. Så bliver jeg så bange. Det er mit køkkenvindue. Det er lige til mit køkken. Og jeg har fået sådan en smart en her. Nu skal jeg lige... Nå, der er åben skud. Men sådan en, der lige kan rulle op og ned. Og så har jeg altid rullet den lige ned til kanten her, så folk netop ikke lige kan kigge ind. De kan godt kigge ind sådan her, men det er der ikke nogen, der gør. Der er ikke nogen, der går hen til vinduet og klor ind. Nej, du kan ikke. Hvis man er for lav, kan man ikke. Det er smart. Det har jeg ikke tænkt over. Ja, det er smart. Ja. Og mine tænder er helt vildt hvide her. Du holder det... Du holder det den forkerte vinkel. Hvad? Du holder det den forkerte vinkel. Ja, men det var bare fordi, jeg fik godt på mine tænder. Wow, hvor er de flotte. Jeg behøver ikke de der 3D Crest Whitening Strips, eller hvad de hedder. Nej. Nej. Nej, jeg kan ikke nå. Nu går vi ind ad døren. Ej, jeg ved, hvad fanden det er. Det er det værd. Ej, vi skal filme dem. Nå ja, det her det er et sjældent syn. What you will see in a minute is a Natalia in her natural habitat. Ej, jeg vil tisse i bukserne der. Skal gå med, baby. Det er JT! Hashtag Justin Timberlake. Dans. Det er sådan en dans til party. Er JT hjemme? Ja, hvem har du ikke sagt er hot i det her sammen? Pudser dit ben. Kyllingeben. Hvilket er du ikke danser? Jeg har ikke noget, jeg skal spille med. Det er en god undskyldning for ikke at danse. Hvad? Ikke noget? Du skal ikke bare tage mig. Det er ret svært. Er det den, der skulle være happy-ish? Ja.
det kan jeg ikke høre. Når folk danser i mit hjem, så bliver mit bonsai-glad meget træ. Dans. Jeg har også. Meget glad. Meget glad bonsai-træ. Pas på kaktusen, der står lige ved siden af. Jeg vidste ikke, hvor jeg skal filme hen. Der er ikke plads. Hvad? Armekav! Armekav! Ja! Det er godt for det her. For det her. Og din puls. Den kommer lige om lidt. Ja, så blev de fleste flag, hvis du udskiftede med smartphones. Og Justin Timberlake, han har Må jeg være færdig? fra Svingstad til Jeg havde forhusset. Stop This Feeling fra Martin, som også har skrevet helt til navn som Pink og Katy Perry. Pulsen dunker derude. Hvor er mit hjerte? Dunker derude. 113. Lige før du var oppe i Fit for Branding. Ja. Ja! Godt danset, kan du sige for mig? Farvel. Hvad? Fokus her. Ikke så meget. Ikke så meget. Uta. Wow. Har vi nogensinde filmet den lille historie? Jeg skulle med flyet fra England. Ja, det vil jeg faktisk gerne have på video. Fra England? Når jeg er gammel og senil og ikke kan huske noget. Ja. Men jeg bare går rundt og siger, Uta. Ja. Ja. Da jeg skulle flyve fra England til Spanien. Det er France. Wow, sorry. But I'm not sorry. Ej, jeg har det pikkevarmt. Nej, fortæl. Du har også lige... Danse. Dans. Bureau. Det er sjovt. Det er godt. Der kommer sådan en steward ind. Steward. Han kommer gående, og så siger han, would you like something? Så sagde jeg, yes, I would like some water. and then. Og så sagde han, what? Excuse me? Så sagde jeg, I would like some water. What? Så sagde jeg, I would like some water. Og så fik jeg alle mulige forskellige slags vand. Citronvand og almindelig vand og vand med water. Han har haft det så dårligt over, at han ikke forstod, hvad du sagde. Ja. Og lige siden, og det er jo længe siden, du har været i Peru. Det er 3 år siden. Cirkus 3,5. Ja, det er længe siden. Ja. Og lige siden du fortalte mig den historie, i hvert fald 8 gange om dagen. Hvad laver vi lige nu? Vi lytter til klang. De snakker om, at de har stjålet. De snakker om, at de har stjålet havenisser. Og de snakker om at skvatte ned igennem Løvegade. Det her, det er ikke Løvegade. Det er her. Det er her. Nå, nu er det ikke sjovt mere. Hvad var det? Forklar. Det var epilepsi kun med ansigtet. Jeg får et anfald.
I didn't children. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I forgot the building for the world that I don't be. There's such a difference between us and a million miles. So hello from the other side. I must have called 1,000 times. I don't know. To tell you I'm sorry for breaking your heart, but it doesn't matter if it doesn't tear you apart anymore. Hello. Hello. How are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you did you when nothing ever happened. It's no secret. It's no secret. That the both of us are running out of time. Dum, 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 dum. So hello from the other side. I must have gone 1,000 days to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it doesn't matter if it doesn't tear you apart anymore. Ooh, what? What? Anymore? Ooh, anymore. Hello from the other side. At least I can say that I tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it could not matter. It clearly doesn't tear you apart anymore. Ooh, anymore. Anymore.